I Kina var der en kejser. Og han var kinesisk. Og alle dem, der var omkring ham, ja, det var også kinesiske. Han boede på et slot, der var lavet af det fineste porcelæn. Det var så skørt, så man skulle passe på med at røre ved det, så kunne det gå i stykker. Kejserens slot lå i en have, der var fyldt med de forunderligste blomster. Nogle af dem var så specielle, som man havde bundet små sølvklokker omkring dem. Ding, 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 sagde de, når folk gik forbi. Hvis man fortsatte igennem haven, så kom man ned til dybe søer og høje træer. Og gik man hele vejen ned igennem skoven, så kom man ned til havet. Og hernede for enden af skoven, der var træerne meget, meget høje. De var så høje, så skibene de kunne sejle ind under træerne. I et af de træer, der boede der en nattergal. Nattergalen sang så smukt, så alle, der hørte den, de var nødt til at stoppe. Selv de fattige fiskere, der lå ude med deres garn i måneskinnet ude på havet, og de havde jo ellers travlt, men de stoppede. Åh, hør, sagde de. Det er nattergalen, der synger. Der kom mange rejsende til kejseriet, og de så slottet, og de så haven, og de hørte nattergalens stemme. Og der blev skrevet bøger og digte. Men det, de fortalte mest om, det var nattergalen. Det er dog det smukkeste, sagde de. En dag sad kejseren på sin trone og læste i en af de her mange bøger. Og han læste, og han liggede tilfreds. Om alle de gode ting, folk skrev om hans kejserige, og om hans slot, og om hans have. Men det smukkeste er dog nattergalens stemme, læste han. Hør, hvad nu det, sagde han. En nattergal? Skulle det være det smukkeste i mit kejserige? Den har jeg aldrig hørt om. Ej, det må jeg finde ud af. Og så tilkaldte han straks sin kavaler. Kavaleren, han var så fornem. Så når nogen, der var mindre fornemme end ham, de spurgte ham om noget, så sagde han bare, pyh. Hør en gang, sagde kejseren. Jeg sidder her og læser i den her bog, at det smukkeste i mit kejserige, det skulle være en såkaldt nattergal. Det er en eller anden fugl, og den skulle være ude i min have, og jeg har aldrig hørt om den. Forklar! Ja, sagde kavaleren. Ja, så det... Ej, den er aldrig blevet introduceret ved hoffet. Nej, en nattergal, den har jeg aldrig hørt om. Nej, kejseren skal ikke tro på alt det, han læser. Nej, sagde kejseren, men denne her bog har jeg fået af kejseren af Japan, og så kan det jo ikke være usandt, vel? Næh, sagde kavaleren. Jeg forlanger, at nattergalen kommer i aften til hoffest, og så vil jeg høre nattergalen synge for mig. Og hvis ikke det sker, så dunker jeg jer alle sammen i maven lige efter aftensmaden. Tænk pæh, sagde kavaleren. Jeg skal løbe, jeg skal finde. Og så løb kavaleren afsted. Ja, og det halve hof løb med. Der var ikke nogen af dem, der havde lyst til at blive dunket i maverne, slet ikke lige efter aftensmaden. De løb op og ned ad gangene og op i tårnene og rundt på hele slottet. Men til synligheden var der ingen, der havde hørt om den nattergal, der var så kendt ude i verden. Indtil de kom ned i køkkenet. Her stod der en lille køkkenpige. Jo, nattergalen, sagde hun. Den har jeg godt hørt synge. Den synger så smukt. Lille kokkepige, sagde kavaleren. Jeg kan love dem fast ansættelse, ja, og lov til at se kejseren spise aftensmad, hvis de kan vise mig frem til nattergalen, siger de, den er indkaldt til hoffest i aften. Siger man det, sagde kokkepigen, ja, det vil jeg gerne. Og så gik kokkepigen afsted ud i skoven, efterfulgt af kavaleren og det halve hof. Der gik ikke ret lang tid, så kunne de høre en lyd. Muuu, lød det. Næh, sagde hofjunkeren. Ja, der har vi den der nattergalen. Ja, den lyd, den kender jeg godt. Den har jeg hørt før, ja. Ej, sagde den lille køkkenpige. Det er jo køerne. Nå! Så gik de videre igennem skoven. De havde ikke gået i ret lang tid, så kom der en ny lyd. Kvak, kvak, lød det. Næh, sagde hofprovsten. Ja, der har vi min sanden nattergal. Ja, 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 den kender jeg godt. Det lyder ligesom kirkeklokker. Ej, sagde kokkepigen. Det er jo frøerne. Nå! Og så gik de videre igennem skoven.
pludselig stod kokkepigen stille. Hør, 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 sagde hun, og så pegede hun op i et højt træ. Der er den, det er nattergalen. Oppe i træet sad der en lille bitte grå, undselig fugl. Skulle det være nattergalen, sagde kavaleren. Jeg havde forestillet mig, at den var lidt mindre simpel, ja. Men sikke en stemme. Ja, den lyder min sanden, ligesom glasklokker. Den skal nok blive en succes ved hoffet. Ja.